Jeg ved ikke rigtig længere, hvad der sker. Jeg har nærmest mistet lysten. Siden min far døde af den svulst i hjernen, har jeg ikke kunnet fokusere. Jeg har ofte tænkt på selvmord, men det har altid været nogle hårde tanker. Jeg har tit siddet med pinderne i hånden og bare tænkt over, hvordan verden ville være uden mig. Uden en belastet person. Da Benjamin valgte at gå fra mig, ville jeg bare gerne have nogen til at trøste mig. Jeg ville bare gerne have noget opmærksomhed. Nogen til at tage en hånd om mig. Jeg har stået her lang tid og stirret på det kolde vands overflade og set mit spejlbillede. Nu hvor mor er i koma efter bilulykken, har jeg ikke rigtig mere at miste. Måske burde jeg bare forsvinde. Jeg har tit tænkt på kniven. Jeg kørte den over huden, følte blankestål skære igennem huden, og blodet, der lige så langsomt pibler frem. Men jeg har nu i stedet valgt at starte forfra. Jeg vil til København. Måske få mig en uddannelse. Og hvis jeg er heldig, vil jeg finde en, jeg kan være sammen med. En, der kan tage sig af mig.